Så slikskålen tom. Så der godt, der er lidt mere. Jeg lægger downloader de der ultralight fly. Jeg har det varmt og sådan noget. Jeg er træt af det, fordi det er hele tiden hver dag. Og det er flere uger hele tiden. Kommer ikke nogen pounds. Det generer mig, fordi jeg har det for varmt. Jeg har ikke andre steder at være. Jeg har ikke nogen bil eller mærkebil, jeg lige kan sætte mig ned i. Køre ud til stranden og gå en tur. Eller en gummibåd eller andet. En gummibåd eller top paddleboard, jeg lige kunne tage. Så min YouTube-penge kom i dag. Det er 10 kroner sløse, 10 kroner slik. Så lad os bare spise videre der.